Okay. Det er lidt specielt. Jeg fik en idé, og så tænkte jeg, fuck, men lad mig gøre det. Fordi at, ja, jeg har en mission med den her podcast, men det kræver også noget fra mig selv. Og noget, som der, ja, især, ja, altså det, når jeg siger, det kræver noget for mig selv, så ja, måske, jeg forhåbentlig forstår det. Men på lørdag, der skal jeg optage podcast med to for Odense Pride, som jeg før har optaget podcast med, Sara og Bibi. Og det skal vi gøre her på mit værelse i min lejlighed, som jeg er flyttet i. Lige nu er der så nogenlunde ryddet op. Jeg har været i gang med at, eller ikke været i gang med, men altså, jeg har egentlig bare løbende sådan organiseret og er kommet på plads. Det har taget lidt længere tid for mig, end jeg selv lige havde forestillet mig i starten. Men sådan er det jo. Der er ligesom lidt mere til det op der, man det faktisk sker, som vi bare nogle gange også bare gør til, som om det er noget, der er super nemt og naturligt. Og det er det jo egentlig også bare, så man gør det bare, men stadigvæk, der er bare så mange ting i det. Lige nu har jeg lavet pasta herover, og har også lavet noget mad her tidligere i dag i forberedt. Men pointer, det var, at ja, det er altså her, at jeg kommer til at optage. Så min tanke er faktisk på et tidspunkt, at jeg har et gardin op her. Jeg ved ikke, om I sådan helt kan forestille det for jer, men sådan, så det ligesom dækker fra min seng. Så det kommer til at være sådan det her område, hvor at, ja, vi sidder og snakker og kan optage det, og har samtale omkring samtale, interview egentlig. Så ja, jeg har fået mine mikrofoner sammen, eller ikke fundet dem, de har egentlig bare været her, men jeg har fået dem sat op herovre, ja. Puha, det er sgu ret specielt at bare sådan vise det her nu her, for det føles bare ærligt på en helt anden, ny måde. Men det er også det er spændende, men det er skræmmende, fordi det virkelig er, ja, altså det er sådan, som det er, og jeg tror bare nogle gange, så har vi det med sådan at få sat ting op, som det skal se virkelig godt eller perfekt ud. Og jeg har også en idé om, hvordan noget skal se ud. Men det er lidt en proces eller et projekt, der er i gang. Og man kan ikke, eller jeg tager i hvert fald nogle af de ting lidt skridt for skridt. Fordi så kan jeg også se, hvordan det udvikler sig, og hvordan passer tingene sammen og sådan noget. Og hvordan er stilen i forhold til det hele. Så ja. Det kommer jeg til at se, og nu vil jeg ikke love noget bestemt, for jeg ved faktisk ikke helt selv, hvordan det bliver. Jeg ved i hvert fald, at det bliver godt. Det er helt sikkert. Så det var lige det, I guess. Ha' det godt. God dag. Hej.